Tak for invitationen og for velkomsten. Det er en ære og en fornøjelse at være her og tale lidt om kultur. Og hvis jeg skal sige, hvad kultur er, ja, det kan jeg jo ikke. Men med et ord, så vil jeg sige... Lidt mere lys, jeg ved, at det kommer. Det lyder til de sidste ord, inden man dør. Mere lys. Ja. Nej, altså, som jeg prøvede at sige, kultur med et ord er, efter min mening, rødder. Fordi, så er det sagt. Altså, der er nok mange, der vil definere det anderledes, men der er også en sammenhæng, altså sådan rent sprogligt, mellem kultur og så dette med at dyrke, kultivere, og rødder passer godt ind i den sammenhæng, synes jeg. Men det, der jo altså er sket i løbet af 20. århundrede, det er, at det med rødder er blevet en vanskelig ting, fordi moderniteten er i sin tendens rødløs. Altså man kan vel se det sådan historisk ud fra den der måde, vi også i Danmark fra slutningen af det sidste århundrede blev hævet op med roden, der hvor vi nu var, og det var jo meget ofte i det, der nu hedder Udkantsdanmark. Hævet op med rødder derfra og kastet ind i storbyerne. Fordi det var der tilværelsen nu skulle foregå. Og det er en meget vigtig forudsætning for at forstå, hvor vi er henne i dag kulturelt. Historikeren Arnold Toynbee skrev allerede i 1946 om noget, han kaldte fremtidens proletar, altså det fremtidige menneske som en proletar. Men det var ikke en proletar i gammeldags forstand, sådan en fattig. Det var en anden type, han så for sig, nemlig det historieløse menneske. Proletarens sande kendemærke, skrev han, er hverken fattigdom eller rene kår, men bevidstheden om at have mistet arveretten til den fædrende plads i samfundet, og at være uønsket i det fællesskab, som er hans retmæssige hjem. Denne subjektive proletarisering er ikke uforenelig med besiddelsen af materielle goder. Denne proletars armod er altså kulturel, så at sige, åndelig, må man måske sige, og ikke materiel. Men materiel går det jo strygende. Det skrev han i 46, jeg mener nok, at han ramte meget rent, altså med dette med det historieløse. Men bortset fra det, hvad er det så for et samfund, vi har bygget op? Hvis man med korte, med få streger, så skal indkredse det, så vil jeg sige, det er først og fremmest jo altså et individualiseret samfund. Det er et samfund, hvor det handler om den enkelte. Den enkelte er den, der er målet for samfundslivet. Altså det er den enkelte, der skal sætte hjulene i gang, som man siger, ved hjælp af sit forbrug, i alle de forskellige roller, vi har, ikke? som bruger og forbruger og klient og kunde og hvad ved jeg, så er vi dem, der er interessante som individer. Og vi bærer en hel serie af plastikkort, som giver os den identitet som individer i det her samfund. Og det er jo på mange måder et stort fremskridt. Altså det er... En verden, hvor det meste er til valgs. Man kan vælge sig til et liv. I modsætning til tidligere, altså det mere rodfæstede samfund, hvor der jo var valg på forhånd, kan man sige, for den enkelte. Altså i det der meget lange strække historie, hvor vi gik i vores forældres fodspor, der var der valg på forhånd. Det var marginalt, hvad der var til valgs. Omvendt nu, altså nu er det vel hovedkompetencen, at man kan vælge carpe diem, som de sagde på reklamebyråer i gamle dage. Ja, det siger de måske stadig, nu er det knap så interessant længere. Grib dagen, altså det var, man skal gribe muligheden. Det er simpelthen en verden af muligheder, vi lever i. I lyset af, hvad jeg vil sige efterfølgende, så vil jeg godt have, at I husker, at jeg sagde det her indledningsvis.
at det er et storslået samfund set ud fra en individuel betragtning. Det er altså et individualiseret samfund. Det vil sige, man skal hovedkompetencen er det med at vælge, at kunne forholde sig til hele denne her kolossale. Altså der er jo ikke grænser for hvor meget vi vælger i løbet bare af en dag, hvis man tænker nærmere over det. Det er virkelig, altså det kan ikke nytte noget med at blive frustreret ved, fordi så falder man ud af vores samfundsliv. Så er det også et, altså, men jeg vil sige, altså det er et individualiseret samfund, men det skal jo ikke det skal ikke forlede en til at tro, at det er et samfund af enere, vi er blevet. Altså det er jo nok ikke det der gamle, om jeg så må sige, tyske kulturindivid, vi er, den enkelte. Nej, vi har jo en tendens til at søge de samme muligheder på de samme tidspunkter. Og derfor er det jo i høj grad et masse individualiseret samfund. Altså, vi vil de samme ting, og derfor kender vi mest af alt hinanden fra køer i det her samfund. Altså, og jeg tror, der var en, der ville spørge mig om, det var måske bare et vink til. Altså, vi kender hinanden fra køer, bilkøer, telefonkøer, ikke? Altså, alle mulige slags køer, hvor vi står med en køer til kasser i supermarkederne, køer på biblioteket til bibliotekaren. Altså, der kører alle vejene, og det er jo faktisk ikke, det er udtryk for den konkurrence, vi ligesom er i med hinanden om de åbninger, der er. Der vil ligesom aldrig være helt nok af åbninger. I hvert fald ikke, altså, men hvis man vil ud af byen om morgenen, så er det fint nok. Men hvis man vil ind, så er man ligesom alle de andre, og så er det knap så morsomt. Vi bliver stemt i en bestemt stemning, altså, når vi møder hinanden i køer. Vi kan let få den følelse, at andre mennesker er overflødige. De er i vejen. Altså, den franske filosof Jean-Paul Sartre sagde det meget tydeligt, de andre er helvede. Ikke? De står altid foran en, eller også kommer de på tværs af en, og det er ikke det bedste samfundsliv, man får ud af den situation. Vi kender alle sammen den der følelse, når man står i supermarkedet som nummer 5 i køen, ikke? Og der er nogen, der råber på en ny kasse, og så er der allerede to, der cirkler rundt omkring den nye kasse der. Ikke? Altså den følelse er rendyrket had, man omfatter den med. Det er lidt den, jeg taler om. Så det masse individualiserede samfund har sådan en tendens til, og komme til at skure, vi alle sammen bærer af disse rettigheder, af disse behov. Men vi skal altså konkurrere med andre hele tiden om det. Og godt nok er det banalt, altså man tager en telefon og ringer et eller andet sted for at vide, at man er 27 i køen. Ikke? Altså, så er det som om dagen er gået i stå, inden overhovedet er kommet i gang. Så er det også et teknologisk samfund, vi har fået. Og det er værd at hæfte sig ved, fordi det er jo også noget nyt. Altså, teknologi har der sådan set altid været, men jo ikke i det omfang, som vi har i dag. Der er en særlig kultur forbundet med teknologi. Den styrer vores liv, simpelthen. På en måde, som vi ikke altid, efter min mening, er opmærksomme på. Vi er i dag i gang med den fjerde, eller femte, eller sjette teknologiske revolution. Det er ikke længere dampmaskiner og lokomotiver og så videre, det handler om, det er den teknologi, vi efterspørger som individer. Igen handler det lidt om det der med det masse individualiserede samfund, den konkurrence, der er. Vi føler, vi har brug for et større antal maskiner i det daglige, for overhovedet føler vi med ved starten af ræset. Jeg har ikke talt op, sådan, hvor meget det drejer sig om, men det er jo et sted mellem 30 og 100 maskiner, vi i det daglige bruger, bare for at føle, at vi er på omgangshøjde. Man kan sige, at det ville være dejligt, hvis den kunne forsvinde den der. Vi dober os lidt med teknologi, ikke? Altså, og vi har også den der fornemmelse af, at der skal flere mere, større og større doser til. Altså, hvis man har iPhone 4, så går man i virkeligheden og føler, at det,
duer ikke rigtigt, man skal have femmeren, eller hvad det nu er. Jeg er stadigvæk på en damptræner mobiltelefon, så jeg ved ikke, hvad jeg taler om. Men der er det der med, at vi skal, vi har brug for temmelig mange, om jeg så må sige, proteser, for at føle, at vi er på omgangshøjde. Altså det naturlige menneske, to arme, to ben og et hoved, er i dag en handicappet. Det kan vi så godt sige, som det er. Det kommer man ingen vej med. Og det er bare begyndelsen på den teknologiske udvikling. Altså, det var ikke længe, så kan man få indopereret chips i hjernen, så man står i direkte forbindelse med bibliotekets database. Det hører man slet ikke, hvor der hen med. Det, at det er teknologisk, betinger, at det forandrer sig. Altså, det gamle samfund, som vi kommer fra, var i sin tendens faktisk temmelig statisk. Og det var det ikke mest på grund af os, eller vi var der jo ikke, men sådan nogen som os, mennesker. Mennesket i det gamle samfund var egentlig den stabiliserende faktor, den konservative faktor. Det var meget ofte sådan, at der ikke skete noget nyt, fordi de mennesker, der levede, ville ikke have, at der skulle ske noget nyt. Altså, man gjorde ting, som man altid havde gjort, fordi man altid havde gjort sådan noget. Og der skulle ikke komme nogen og fortælle noget om, at der var smartere måder at gøre det på. Derfor udviklede det sig jo heller ikke specielt hurtigt. Men i dag er det jo modsat, altså det forandrer sig, det skal forandre sig hele tiden. Hvis vi har en kaffemaskine, der har kørt godt i 5 år, så begynder vi at blive rastløse. Vi tænker, den må der skulle skiftes ud, altså der må der være noget i vejen. Vi kan ikke forestille os et liv, hvor vi bare bliver ved med at have de samme ting omkring, at der skal forandring til. Og mange af vores ledere og mellemledere ser det som deres store opgave her i tilværelsen, når det bliver udnævnt, det er at forandre et eller andet. Altså i det hvert fald, sådan er det muligvis ikke på bibliotekerne, men der hvor jeg kommer fra, på universiteterne, der forandrer det sig hele tiden. Og der er den der rastløshed også hos lovgiver om, at man kan ikke have ting bundfældt. Det skal fornyes hele tiden, der skal forandres. Hvis man har et skoleforlig fra 2004 eller sådan noget, så er det puha, noget gammelt noget. Det må man se at få gjort noget ved. Altså, teknologien påvirker os meget stærkt, og den påvirker selvfølgelig også vores forhold til kulturelle værdier meget stærkt. Den kommer med sine egne præmisser, så at sige. Og vi hænger på. Altså, vi kan jo ikke rigtig gøre noget andet. Teknologien er blevet en tiger, som vi har fat i ved halen, og den løber som en sindssyg. Hvor den løber hen, har vi ingen anelse om. Den løber bare, og vi hænger på, fordi man slipper ikke en tiger, som man har fat i ved halen. Og der er i øvrigt også bunker af mennesker på den her klode, der vil elske at få fat i den tiger. Det er jo i sig selv en god grund til at holde fast i, selvom vi måske er lidt kritiske over for det. Så er det også et meget terapeutisk samfund, det vi har fået. Og det er igen noget, der også handler om individet, den enkelte. Den enkelte, som altså skal vælge, som skal frem, som skal realisere sig selv, har brug for råd og vejledning. Altså vi skal vælge, vi har fat i det lange ende, så at sige, men vi ved ikke ofte ikke, hvad vi skal vælge. Og derfor efterspørger vi nogen, der kan fortælle os, hvordan man gør. Altid. Og det er jo også blandt andet, fordi de er måske sociale netværk omkring den enkelte ikke er helt, hvad de var engang. Altså det er ikke længere familien og det lokale, der giver en råd og vejledning i, hvordan man gør ting. Det er medier. Medier handler om at fortælle os, hvordan man gør. Der er selvfølgelig noget med nogle nyheder, der skal afhandles. Det er ret hurtigt overstået. Derefter så handler det i virkeligheden mest om, hvordan man dyrker sin have, hvordan man skal indrette sin bolig, hvor man skal rejse hen på ferie, hvad for noget tøj man skal have på, hvordan man laver den mad, man gerne vil have. Altså alle de der ting, som fylder avisernes tillæg og tv's præsidprogrammer. Og det er så vidt, altså, men er meget forståeligt, at vi har brug for det der. Der er alle de der valg, der skal tages. Coaching er en udløber af det der. Der er ved at hæfte sig ved det begreb, fordi det er jo for det første meget omfattende i tiden. Altså det fylder meget. Jeg tror, altså slag på tasken,
Halvdelen af den danske befolkning går til coach, og den anden halvdel er ved at uddanne sig til. Og det har jo altså også en bagside, der handler om. Jeg mener, da jeg var barn, der sagde de voksne til hinanden, ja, vi kan jo ikke leve af at klippe håret på hinanden. Men det kan vi altså. Ja, vi klipper ikke just håret, men vi gør så mange andre ting, som ligger inden for begrebet coaching. Det er råd og vejledning i alle sammenhæng. Og det er jo klart, at det er blevet industri, og det er også for så vidt, altså jeg mener, vi har brug for opmuntring og vejledning i mange henseender. Der hvor man kan få et problem med coaching, det er, når det breder sig ind i områder af samfundslivet, som jeg vil kalde for arvegulvet. Altså det er i familieopdragelse for eksempel. Altså jeg bruger meget tid, når jeg holder foredrag på at kritisere en bog, der hedder Din teenager skal coaches, ikke opdrages. Fordi jeg omvendt har det sådan, at jeg synes, at din teenager skal opdrages, ikke coaches. Men jeg vil tro, at den bog, I langer temmelig meget hen over disken, der hvor I kommer fra. Hvis coaching, denne instrument, denne teknologi, breder sig ind i forholdet mellem forældre og børn, og måske endda mellem ægtefæller, i skolesammenhænge og uddannelsessammenhæng, så mener jeg, at det går for vidt. Fordi det er der, hvor nogle af de mere grundlæggende strukturer i vores kultur og samfundsliv danner sig. Jeg mener, at der er virkelig god grund til at holde fast ved, at forældre opdrager deres børn, fordi derved møder børnene autoriteten allerede i en tidlig alder. Og det har de rigtig godt af. Hvis man allerede der i meget, meget tidlig alder præsenterer sig for sine børn som coach, han havde sagt, altså som en, der skal, altså en curlingfar, så er der faktisk efter min mening noget kultur, der går tabt. Men der er en god grund til, at coaching er så interessant i vores tid, fordi det coaching siger, det er jo, du ved det egentlig godt selv. Du har svaret i dig. Jeg håber ikke, det er min, der ringer. Du har svaret i dig. Du har bare brug for en, der spørger ind til det. Det kan vi jo godt lide. Altså, vi kan godt lide tanken om, at vi er kreative og innovative og så videre. At vi måske oven i købet lidt kunstneriske. Og at nogen kommer og kilder os lidt på maven, så vi hører os selv blive mere kunstneriske. Det er noget, der fætterer os på en eller anden måde. Men jeg tror, at jeg vil sige helt generelt, at jo mere coaching bliver koden for samfundslivet, jo mere går der tabt i forhold til det, jeg vil kalde vertikaliteten, denne følelse af, at der er noget, der er vigtigere end den enkelte. Det er faktisk en erkendelse, vi er ved at miste, at der skulle være noget, der var større end mig. Men det er der, efter mine begreber. Før vi fik det samfund, som vi har nu, som er efter min mening individualiseret, teknologisk og terapeutisk, så var vi mere eller mindre styret af noget, der hed en kultur. Altså, vi var produkter af en traditionsbåret kultur, som fortalte os, hvordan man skulle gøre ting dengang. Hvis man ser nærmere efter, hvis man kigger nærmere efter, historisk så er den kultur en dobbeltkultur. Det er på den ene side en pligtkultur, på den anden side en rettighedskultur. Pligtkulturen handler om, hvad den enkelte skylder samfundet. Hvad den enkelte skylder helheden. Hvad den enkelte skal betale ind til hovedstolen for, at det hele kan køre. Altså det er, pligtkulturen gør fællesskabet stærkt, og den enkelte svag.
Hvis man går nogle hundrede år tilbage, så er det den måde, så er det pligtkulturen, der holder sammen på samfundet. I dag er det jo teknologien, der holder sammen på samfundet. Men dengang var det pligtkulturen. Det med, at man var forpligtet, og det var alle. Alle var forpligtet. Altså, de var lokaliseret et eller andet sted og var forpligtet opad, nedad og til siden. Og det var de lokalt. Altså, det var ikke noget abstrakt samfundssystem. Det var helt konkret og lokalt. Man var forpligtet over for dem, man var sammen med. Og der var en vis gensidighed forbundet med det, fordi hvis man gjorde sin pligt over for dem, så kunne man også forvente, at de gjorde deres over for en, og så var der ligesom forsikring på, i nogen udstrækning. Man kunne ikke, det var ikke en rettighed, men man kunne håbe på, at det forholdt sig sådan. Det vil sige, at det sted, man så var i, det var, der var et krydspunkt af relationer til andre mennesker, og det sted havde ens navn på. Det var ens kald, uanset om man var præst eller kunstner eller rengøringskone, så var det ens kald. Og derfor det der med kultur og identitet var ikke noget problem på det tidspunkt. Dengang talte man ikke om identitet, for den var givet. Alle vidste, hvem man var og hvor man var, for der stod det navn, der var ens navn. Men så er der rettighedskulturen, den dukker i Vesten op. Gradvis fra, ja faktisk helt tilbage fra renæssancen og frem, især oplysningstiden osv., der bliver det interessant med det enkelte menneske. Og rettigheder er jo noget, individet har over for helheden. Det vil sige, det går den modsatte vej af pligtkulturen. Det handler om, hvad, hvis man gør sig pligt over for helheden og fællesskabet, hvad får man så tilbage af muligheder for sig selv? Og til i meget lang stræk var det meget svagt udviklet, det var mere sådan et overklassefænomen, de der rettigheder. Men med oplysningstiden og den franske revolution osv., der fik man mere gang i det, og så begyndte det at køre med, at man altså fik politiske rettigheder, frihedsrettigheder og menneskerettigheder, hvad man nu kalder det. Og det handler altså, det fører så at sige frem til det samfundssystem, vi har i dag. Det er den der rettighedskultur, vi har. Traditionelt, der har foldet sig ud, kan man sige, som en selvrealiseringskultur, en individualiseret kultur, hvor det handler om den enkelte. Men oprindeligt var det altså, i så at sige, tænkt som en balance. Altså socialdemokraterne, og måske jeg skal selvfølgelig passe på, at jeg ikke intervenerer i valgkampen her, men socialdemokraterne havde fundet ud af det for 150 år siden, da de startede deres projekt, og skrev på deres røde faner, ingen rettigheder uden pligter, ingen pligter uden rettigheder. Så enkelt kan det siges, altså det er to sider af samme mønt. Det skal balancere. Problemet er, at det balancerer aldrig. Fordi der er også en kamp mellem de der to tendenser. En kulturkamp mellem pligtkulturens og dens fortaler og rettighedskulturen. Det er jo klart, det kører den modsatte veje. Og det giver, altså, det giver ofte gnideri af forskellige art. Men i Vesten vil jeg sige, vi holder aldrig op med at prøve at finde the middle of the road. Vi har bare en tendens til, at når det kører i den ene grøft, og vi så morsomt får den op af grøften, ja, så når vi altså at køre den anden grøft, inden vi så at sige får stabiliseret os på midten. Jeg håber ikke, det her lyder alt for abstrakt. Det giver god mening for mig selv. Og vi har altså den der tendens, i nogle faser bliver det meget pligtkultur. Tag 30'erne og det tredje rige og sådan noget. Ah, det var dejligt. Nå. Der var det, altså i 30'erne blev det jo meget pligtkultur, især i nazismen og kommunismen og så videre. Det var en nærmest slags udstillelse af individet. Til gengæld er 20'erne og 60'erne modsat meget, hvad skal man sige, individoptaget, og der handler det meget om rettigheder og muligheder for den enkelte. Så det kører sådan lidt op og ned. Men jeg mener, det er faktisk indbegrebet af Vesten og Vestens kultur, Vestens civilisation, at vi har de to kulturer, de to ben at gå på. Der er ikke nogen af de andre civilisationer, som vi i stand til at sammenligne os med, der har det. Islam, nej. Kina, nej. Altså, de har kun pligtkulturen. De har ikke rettighedskulturen. Det bebrejder dem jo i lange baner. Men det kan de jo sådan set ikke gøre for.
Altså, vi går hele tiden og trummer i bordet og tænker, nu må det snart få noget demokrati og nogle rettigheder, så de kan få nogle problemer i Kina også. Men det ligger bare ikke inden for rammerne af deres kultur. Deres kultur er en pligtkultur, en konfusiansk pligtkultur. Meget vertikal, meget hierarkisk og stram. Men vi har altså begge dele, og det er karakteristisk for Vesten. Og det mener jeg faktisk er noget, vi skal holde fast ved. Altså, når jeg taler meget i det her oplæg om pligtkultur, så skal det ikke forstås derhen, at jeg vil til et system, hvor der er pligtkultur, hvor pligtkulturen er alt dominerende. Jeg observerer bare, at den er i underkanten. Og det, jeg gerne vil have, det er, at den kommer op og balancerer med den rettighedstænkning, vi har. Så vi begynder at se os selv, både som rettighedsbærer og som forpligtede og ansvarlige borgere. At vi kan have en dobbelt tankegang, der handler om at tage de muligheder, der er, men samtidig også være klar over, at det her samfund er vores ansvar. Altså, vi er ikke kunder i det her samfund. Vi er borgere i det. Og det baserer sig altså på en forestilling, som handler om disse to kulturer, deres to ben. Kultur er en fortælling. Martin var allerede inde på det her i oplægget. Altså, nomos er dette kompleks af normer, regler, love, værdier, hvad ved jeg, alle de her ord, vi bruger, som man skal tilegne sig for at kunne leve i et samfund. Og nomos er jo i vores verden blevet en meget, meget kompleks størrelse. Blandt andet afhængig af de her to kulturer, jeg snakker om, men også afhængig af alle de her andre ting, som præger vores tid. Altså relativisme, multikulturalisme, autoritetstab og historieløshed. Det gør jo, at vores nomos bliver noget vaset. Altså det oprindelige nomos i det traditionelle samfund var en forholdsvis klar størrelse. Og går man så langt tilbage, som da ordet ligesom blev dannet, nemlig i det gamle Grækenland, ja, så var nomos noget, man lærte gennem de fortællinger og sange, som ens forældre fortalte en sang for en, da man voksede op. Så enkelt var det. Altså inde i kernen af nomos er der jo et eller andet, der minder om de 10 bud eller sådan noget. Så skal man ligesom forestille sig kulturen som sådan en stor kugle med lag, hvor udmøntningen af denne her kerne bliver tydelig. Altså, hvis kultur er en fortælling, så er det jo noget, vi afhandler gennem de kulturprodukter, der er i et givet samfund. Altså de romaner, film, billeder osv., der dannes, er alle sammen refleksioner af kernen, den normative kerne i det her nomos, i en eller anden forstand. Og jeg mener, i vores sammenhæng, der er det jo helt tydeligt sådan, at vi har en kulturtradition, som er meget pligtkulturorienteret, og vi har en moderne kulturproduktion, som leverer, som er så at sige er terapeutisk i en vis udstrækning, som altså leverer os redskaber til at takle denne nye verden, vi lever i, som er individualiseret, og en verden af muligheder osv., som jeg har skitseret. De store fortællinger er efter de flestes mening forbi. Det er jo det, vi har gået og sagt til hinanden sådan i sidste halvdel af 2000'erne, de store. Jamen altså, det er det, jeg siger. Man kan ikke kritisere teknologien, den står altid tilbage. De store fortællinger, jeg ser efter murens fald, er jo slut, og den der engelske, polske sociolog Zygmunt Bauman har lidt sådan trist sammenfattet vores tid, sådan, at den eneste store fortælling, der er tilbage, det er akkumuleringen af bras og mere bras. Og jeg mener, det er dyster, det. Altså, det var næsten. Det er næsten så dystert, så jeg ikke kunne finde på at sige det selv. Men også kun næsten. Det er jo ikke helt løgn. Altså prøv at tænke på, hvor meget affald vi skaber. Men
når de store fortællinger er slut, så er der altså bare den lille myres fortælling om sig selv. Og det er vel den, vi dyrker i dag. Altså, den går vi meget op i. Denne fortælling om mig, som jo også meget er det, vi læser i vores romaner for tiden. Den minimalistiske, moderne roman er jo sådan en roman, vi kan identificere os med som individ i det her samfund. Men man kan anlægge den betragtning, at vi savner en vis... Ja, vi savner jo meget høj grad pligtkulturen i kulturudbuddet. Og vi savner i meget høj grad noget oppe og nede. Og hvis jeg må have lov til lige at citere herfra Det faderløse samfund. Jeg synes, det er sådan et godt citat. Gud er død. Ja, det er ikke mig selv, der siger det. Altså. Gud er død. En verden er brudt sammen. Jeg er dynamit. Verdenshistorien dækker over to dele. Der er en tid før mig og en tid efter mig. Religion, videnskab, moral er fænomenet, som opstod af primitive folkeslags angsttilstande. En tid bryder sammen. En tusindårig kultur bryder sammen. Der er ikke længere nogen piller og støtter. Ikke noget fundament, der ikke er sprængt i luften. Kirker er blevet til luftkasteller, overbevisninger til fordomme. Der findes ikke længere nogen sigtelinjer i den moralske verden. Oppe er nede, nede er oppe. Oppe er nede, nede er oppe. Der har fundet en omvurdering af værdier sted. Kristendommen fik et spark. Centrets logiske principper, enheden og fornuften blev gennemskuet som en herskesyg teologisk postulater. Verdens mening forsvandt. Det er jo så moderne, som man er ved at blive helt svindel, men det er skrevet i 1916, under første verdenskrig. Ja, det er lidt det vand, vi er i. Altså, vi ligger stadigvæk og basker rundt i kølvandet på Titanics forlis i virkeligheden. En del af det, altså det jeg synes, der mangler i den sammenhæng, det er et bud, et kulturbud, der handler om forpligtelsen. Og der kan man faktisk godt prøve at se lidt på historien, fordi der er fortilfælde for det her. Altså jeg vil gerne sige, at jeg synes, at moderniteten på mange måder er noget af en kulturkatastrofe. Altså vi har ikke rigtig lært at få det hele med i den her tilstand. Hvis vi går og taler om, at der mangler sammenhængskraft, så er det jo et udtryk for, at vi synes, der mangler noget pligtkultur. Men vi ved ikke, hvordan det skal, om jeg så må sige, revitaliseres, hvordan pligtkulturen skal revitaliseres. Men hvis man ser tilbage, så da den franske revolution var overstået, så bredte der sig i det etablerede Europa en følelse af, at det måtte ikke gentage sig. Altså denne deroute, som det jo var i deres øjne, med denne pludselige masse, den masse demonstration, hvor nogle få tænksomme mennesker begynder at tænke lidt i rettigheder, inden de ser sig om, så har masserne overtaget hele det politiske show, og det ender i død og ødelæggelse og 50.000 guillotineringer osv. Og da det sådan ligesom havde dæmpet sig, så tænkte man, hvad kan man gøre, det var mest i England, man tænkte det, hvad kan man gøre for, at dette ikke kommer tilbage? Jo, vi må bygge en slags fundament, som den enkelte kan stå på, og en slags vold, som gør, at dette ikke løber os over ende en gang til. Altså, det vil sige, at man skabte i virkeligheden en ny kultur. Altså, jeg er ikke meget af en socialkonstruktionist, som man siger på universitetet, eller dekonstruktionist, men det her er faktisk noget, man skabte. Det var noget, man konstruerede. Hvad var det, som man konstruerede? Man konstruerede begrebet om en gentleman. Nu skal I altså tage det roligt, for jeg ved godt, at en gentleman det er blevet til en komisk figur. Ja, det er jo klart. Sådan må det jo blive det faderløse samfund. Men der var en gang, hvor det var noget andet. Altså, hvor det faktisk var en væsentlig og også en respekteret figur. Og den er faktisk skabt i begyndelsen af det 1900. Og den er skabt på en meget interessant måde. Den er nemlig skabt på baggrund af ridderromaner. Walter Scott
som skrev sine bøger lige omkring 1800, Ivanhoe og hvad de hedder alle sammen, raffinerede forestillingen om en middelalderlig ridder, som passede ind i forestillingsverdenen, som eksisterede der omkring 1800. Og det var det, man byggede videre på. Altså en forestilling om, at man kunne skabe en ridderlig mand tilpas for det 19. århundrede. Og det blev til et projekt, som bredte sig ud fra de engelske kostskoler, og det er altså et overklasseprojekt. Og vi kender ikke ud fra de fleste af sådan eksempler på de her typer. Det, kommer vi op i det 20. århundrede, så bliver den der gentleman, som jo var en meget ansvarlig og hæderlig og disciplineret person, nærmest betragtet som en klovn, altså i Woodhouses romaner og andre af den slags, der bliver de jo gjort til grin, men oprindeligt var det altså en størrelse, som gav god mening, og som en engelsk historiker har kaldt for koden for en nervernes og sansernes, den kropslige afskys og sociale foruroligelse, hypermoral. Altså, det er lidt svært, jeg kan godt forstå, at den skal man lige læse 30-40 gange for. Men ideen er, at det altså bliver til en kropslig ting, altså det bliver til nærmest en fysisk reaktionsting på de forkerte ting, moralsk forkerte ting. Ikke? Altså så reagerer den der gentleman til, nærmest et feminin måske. Men det var det der blev installeret med det, var en meget fast karakter, som ikke rummede de her ting. Gode manerer, ansvarlighed, beskedenhed, selvbevidsthed, overlegenhed, æresfølelse, opoffrelse og så en lille smule klassisk dannelse. Endelig ikke for meget. Og det er sammenfattet i det engelske begreb chivalry, som altså betyder ridderlighed. Det er det, man stiller op der i kølvandet på den franske revolution, som en modfigur til det romantiske geni, som var den store rollemodel på det tidspunkt. Altså den byronske type, som var en helt anderledes asocial figur. Men man havde altså brug for en, der ville påtage sig det sociale ansvar og sørge for de svage i samfundet. Kvinder, børn og dyr. Og det fik man altså ved hjælp af dette her. Og det, der er interessant ved det, var, at det sivede så at sige ned i samfundet. Altså det blev interessant også i borgerskab og arbejderklasse, og i øvrigt også i andre lande i Europa, at man blev en gentleman. Nu var engelsk kultur dominerende i Europa, så derfor så overtog man det også her til landet og andre steder. Vi fik de der former trængte igennem. Og sådan noget som spejderbevægelsen er udtryk for ridderlighed, udmøntet til almindelige mennesker. Sådan sker der jo nedsivning meget ofte i samfundslivet, og hvis man etablerer sådan nogle former i det beundrede lag, ja, så siver de ned og bliver overtaget af de øvrige lag. Man kan også, altså det udmyndter sig også i det, som man kalder kostskoleromaner, som var en meget sådan attraktiv genre for en 50-75 år siden. Og vel også i det, som man i Helsinglands kalder udviklingsromaner eller dannelsesromaner, altså sekvensen fra Pontoppidan hen over Paludan, altså Lykke, Per, Jørgen Stang, er jo også forsøg på at afhandle de her kulturer i den personlige udvikling. Hvor er det i dag, kan man spørge? Hvor er de bøger hen i dag? Hvor er de film hen i dag? Jo, altså, jeg hører jo til dem, som insisterer på ikke at blive alt for deprimeret over, at pligtkulturen er underdrejet, for eksempel i opdragelsen. Altså, jeg tilhører en generation, som har sørget for ikke at overlevere kulturarv og højskolesangbog og pligtkultur i det hele taget til vores børn. Det var ligesom ikke det, der var projektet. Det har vi har sovet i timen, simpelthen.
Så og eftersom det er sådan, at rettighedskultur og selvrealiseringskultur, og hvis du har lyst, har du lov osv., det kommer af sig selv. Det er medfødt. Det er en del af ens selvopholdelsesdrift nærmest, at føre sig frem. Så er det sådan, at pligtkulturen, den kommer ikke af sig selv. Det med at føle sig forpligtet over for andre, næstekærligheden for eksempel, det er ikke noget, man er født med. Det er noget, man skal lære. Det er noget, der skal ind på en eller anden måde. Og hvis det ikke kommer ind, er det så væk, altså findes det? Jamen det findes faktisk i den unge generation, vil jeg våge at påstå. Og det er lidt interessant. Jeg vil endda strampen at sige, at der er et stort behov for at blive forpligtet. Man kunne nærmest sige en stor lyst til at blive forpligtet. Men eftersom vi ikke ved, hvordan man forpligter, så gør vi ikke noget ved det. Men hvordan kan jeg sige, at det forholder sig sådan? Jamen, jeg tror det, fordi jeg ser på, hvad de bruger af fortællinger. Og det er jo fortællinger, der handler om pligtkultur. Det er Harry Potter, det er Ringenes Herre og historier, der ligner dem. Og det er jo historie om forpligtelse, det er historie om opoffrelse. Altså Ringenes Herre er en historie om fire små danskere, hobbitter, som redder verden. Og som sætter livet til en vis udstrækning for det. Og det bliver dyrket af de unge i dag. De går ind i de der fortællinger med hud og hår, men de bliver jo kun afhandlet æstetisk. Fordi når de vender sig om ud af det der univers, så er der ikke noget af det. Så er der kun den budskab, som vi har en tendens til at give dem, nemlig, at hvis du bare vil underholde dig selv, så skal vi ikke høre noget fra os. Vi har ikke indtil nu været i stand til at formulere en forpligtelse, som gør nogen forskel. Men jeg vil våge den påstand, at når det går, som man kan forvente de næste årtier, så skal der sådan set nok blive brug for den forpligtelse. Og så skal der nok blive brug for den opoffrelse. Og så må vi håbe, at min analyse her er rigtig. Nu kan jeg da godt se, at jeg skal til at holde min mund. Jo. Det er jo det. Men det kan jeg også. Altså, jeg vil måske lige sige et halvt minut til. Ja, 45 sekunder. Okay. Jo, fordi hvad gør man i dag? Hvad gør vi? Altså, hvad skal vi gøre os her? Sæt os ned på Facebook og vent på, at tidsånden ændrer sig. Ja, altså. Nej, vil jeg så påstå. Vi skal blive ordentlige mennesker. Og det gælder om altså, at repræsentere den der balance mellem pligtkultur og rettighedskultur, så godt vi kan i vores eget privatliv, men også i vores profession. Altså insistere på, at der er noget, der er bedre end andet. Det er jo en del af pligtkulturen. Der er noget, der er bedre end andet. Ligesom moralsk også. Der er noget, man bør, og der er noget, man ikke bør. Der er også nogen, der ved bedre. Og det kan indimellem være en selv. Det kan for eksempel være bibliotekaren, det kan også være læreren, det kan være forældrene, der faktisk ved bedre. Og jeg savner meget den der pædagogik i familien, der hedder, fordi jeg siger det, pædagogikken. Den kan man godt udbrede til andre områder. Og jeg vil så sige, at da jeg skulle herhen for at holde det her oplæg, så kom jeg i tanke om mit første møde med en bibliotekar. Og det vil jeg gerne delagtiggøre jer i. Det var en rystende oplevelse. Det var på Frederiksberg Bibliotek, og jeg var 13 år. Det har indprægtet sig i hovedet. Og jeg gik ind der i disse hellige haller for at spørge efter en bog af Morten Korch. Og jeg skal ikke kunne sige, hvorfor jeg ville have en bog af Morten Korch. Jeg kan jo sige, det var for at undersøge dette mærkelige univers. Men jeg tror altså, det gik lidt dybere. Jeg tror allerede dengang, var jeg sådan en lille smule fascineret af det der med rødder. Det bilder jeg mig ind. Nå, men anyway, så jeg fik fat i en bibliotekar, og så spurgte jeg om en bog af Morten Korch, hvorefter hun kiggede ned på mig og sagde, at det var ikke noget for mig.
Jeg skulle hellere finde noget andet at læse i, fordi det var... Og jeg vaklede for tungt ud af biblioteket, altså, synes jo også stadigvæk i dag, at hun godt tager mig lidt mere ved hånden, men det er fordi, jeg lever i et terapeutisk samfund. Dybest set var jeg jo meget, altså bag, nu i dag er jeg jo egentlig lidt begejstret for, at hun gjorde det. Og hun faktisk synes, at det var altså ikke efter hendes mening kvalitet. Det kunne jeg godt lige glemme et stykke tid, indtil jeg var ligesom lidt mere formet. Så kunne jeg måske bedre tage stilling til. Altså hun tog da et vist ansvar. Ja, tak for opmærksomheden.